Vi starter med at mose bananerne. Nu tager vi noget salt og noget opvaskemiddel, og så blander vi egentlig bare det sammen. Nu tager Sofia og hælder vores opblanding af salt og opvaskemiddel ned til de moste bananer, og så sørger vi egentlig bare for, at det bliver blandet godt sammen. Nu skal vi så hælde vores opløsning igennem et kaffefilter og ned i den her skål. Så kommer vores opblanding ned i et reagensglas. Og nu hælder Sofia iskold sprit i. Efter det ventede vi så i kvarter, og her kan I så se resultatet af vores vellykkede forsøg. Vi starter med at hælde kontaktlinsevæske ned i et målebeger. Så hælder vi det ned i vores kopper, og så sætter vi en timer på 1 minut. Så er det egentlig bare ind i munden med det, uden at synke det, og så bliver væsken ligesom rystet rundt ind i vores mund. Meget grundigt. Okay, så skal vi have 1 teaspoon opvaskemiddel i koppen med vores sprit i, og så skal vi ryste rundt grundigt. Vi har puttet sprit i, og nu skal det stå i 10-15 minutter. Og den nederste del er vores sprit, og den øverste del er sprittet. Oh yeah. Her kan I så se vores resultat, og det var ikke vores allesammens, der blev sådan mega gode, så vi tog bare den ene, der blev vellykket.